har fået til opgave at finde ekstreme og monotoniforhold for f, og finde ligningen for den tangent, som går igennem 1, f af 1. Og funktionen er f af x lige med x i fjerde minus 8 x i anden plus 5. Først så definerer vi funktionen, derefter der differentierer vi den ved hjælp af Mabel, og så finder vi nulpunkter ved hjælp af Mabel, og nulpunkterne er 2, 0, 2 og minus 2. Og det sætter vi så i en fortegnsvariation. Ud fra vores fortegnsvariation kan vi så opskrive monotoniforhold, og vi er kommet frem til, at f er aftagende, når x tilhører minus uendelig til minus 2, og igen når x tilhører 0 til 1. Og f er voksende, når x tilhører minus 2 til 0, og igen når x tilhører 2 til uendelig. Og så skulle vi finde ekstremerne. Og for at finde ekstremernes x og y-værdier, så siger vi så 3 nulpunkter, det er x-værdierne. Og så for at finde y-værdierne, så sætter vi minus 2, 0 og 2 ind i f af x. Og det bliver så minus 11, 5 og minus 11. Så nu ved vi så ud fra vores fortegnsvariation og ud fra vores beregninger af y-værdierne, at der er et globalt maksimum på 0,5 og to lokale minimumer i minus 2, minus 11 og i 2 minus 11. Og så for at finde en tangentens ligning, så skal vi bruge formlen y er lige med f mærke af x0 gange x minus x0 plus f af x. Og det vi så er kommet frem til, er tangentens ligning er minus 2x minus 10.